Jamen, velkommen til. Vi skal snakke om Nis Jacobs Tigerbjerget her. En roman, som jeg synes i hvert fald handler rigtig meget om ondskab, og det tænker jeg, at vi skal diskutere lidt og tale om i dag. Men det er en bog, der har to steder, hvor den foregår. Det ene sted er på et slot, der hedder Brockenborg, på noget, som for mig i hvert fald er et smukkeste sted i Danmark, nemlig Sydfyn, med udsigt ud over det sydfynske øhav, i nærheden af Svendborg. Og så en udryddelseslejr på bagsiden af fronten, den tyske østfront, i 43-44. En udryddelseslejr, der hedder Kisselwich. Men jeg tænker, at vi skulle have dig til at fortælle lidt om, hvad bogen handler om. Jamen altså, bogen handler om den gamle greve på godset Brockenborg på Sydfyn, som en tidlig morgen i maj bliver spist af den store sibiriske hantiger i godset Zoo. Og det er sådan rimelig blodigt. Der er kun sådan ganske få rester tilbage. Ham et knust kranium og et enkelt øjenæble, og så ellers de blodige rester af hans pyjamas. Og hele bogen er så historien om, hvem har myrdet ham, og hvorfor er han blevet myrdet. Så den ruller i flere tidslag i nutidslaget, hvor den unge tekstforfatter, som er ansat på godset til at skrive slottets historie, blodværdige historie, begynder sådan at fatte mistanke til et eller andet om greven og hans fortid. Og så ruller den så også tilbage i fortiden, netop til den her jødeudryddelseslejr i Kisselwich i Hviderusland, hvor greven som ung har været udstationeret og været næstkommanderende i lejrene under SS. SS, det dødninghoved, der er på forsiden, refererer også til det dødninghoved, som SS-officeren har på uniformen og kasketten. Som er sådan en lille emblem, de alle sammen går med og hygger sig med. Og det er så også et symbol på ondskab, kan man sige, ikke? Og den rene død vanvittighed. Men den kører så i to spor. Nutidssporet, hvor vi bliver præsenteret for en række personer, som alle sammen finder ud af, kan have en interesse i at myrde greven. Herunder netop en nazijæger, som er på sporet af grevens fortid og vil gerne have ham dømt for det her, at han har været lejrkommandant og udryddet en masse mennesker. Og han har også selv en aktie i det, har han ikke det? Jo, det viser sig, det kan jeg godt afsløre, uden at afsløre for meget, at nazijægerens egen mor har siddet i den lejr og blevet udnyttet af greven. Og så det er sådan set hans personlige motiv for at rejse verden rundt og opstøve de her tidligere nazister, som gemmer sig, og som selvfølgelig ikke går offentligt rundt og fortæller om deres fortid på den måde. Men så er der så også et hovedspor, som handler om en masse mennesker, som er knyttet til godset og deres relation til hinanden og til greven. Og det er sådan både en whodunit og en historisk slægtsroman på en gang. Og som vi talte om, så er det sådan set, hvad skal man sige, i filmbranchen har man en måde at karakterisere bøger på. Og den her kunne karakteriseres som Agatha Christie møder Stieg Larsson. Og det var dig, der foreslog det, men jeg har faktisk selv tænkt den tanke. Jamen altså, jeg synes, det hænger sammen med også med det her med, altså noget foregår på et så smukt sted som Sydfyn, og så sådan et festligt sted som sådan en udryddelseslejr. Og der ligger lidt det samme skisma i, at det netop er sådan en hyggeligt Agatha Christie-roman, der foregår på et slot, og vi har alle de her normale, eller dem der arbejder, der er nogle folk, ekstra folk, der kommer hertil, og så klæder de her bordene. Og det er noget, vi kender til, der er en vis hygge omkring det, ikke? Der er ikke så meget hygge alligevel på Brockenborg, men til oppe er der, ikke? Og så har vi det her helt forfærdelige, og der er jo så netop Agatha Christie, sådan god og gammeldags i ordets bedste forstand, og så Larsen, de her nyere skandinaviske krimier med virkelig brutal vold mod kvinder. Men du har ikke tænkt over den sammenfælling? Altså du har tænkt over det? Men efterfølgende har jeg tænkt over det. Jeg har ikke tænkt over det, mens jeg skrev det. Det er sådan noget, der opstår, men man kan sige, at billedet, som romanen giver, det er, at under den idylliske overflade, der gemmer bedste sig. Altså, grunden til, at jeg valgte titlen Tigerbjerget, det er jo fordi, at den der gamle hantiger i godset Zoo, det er jo på en måde også sådan en gammel patriark.
Og så skæbnens ironi er jo så, at den her greve også ender i vognen på tigeren. Så han bliver ligesom spist af sit eget indre bæst, kan man sige. Og det er sådan set det, romanen starter med. Og det, der så, vi så får at vide gennem historien, det er, jamen, hvad er det egentlig, han har gjort? Og hvorfor er det egentlig, han skulle dø? Så vi er sådan set ikke så meget interesseret i at finde ud af, om det var synd for ham, han døde, men vi er mere interesseret i at finde ud af, hvorfor han døde, og hvem der kunne have interesse i at slå ham ihjel. Og det er det, der rulles ud. Og så på den måde tiger vi altså også, hvad skal man sige, patriarkens fald fra tinden, og det er det, bogen handler om. Der er en af de personer, der kommer til Brockenborg, som kommer som en uægte søn. Greven mangler en arving, og han kommer så, og skal måske være arving og bliver modtaget af greven som sådan. Men det viser sig, at han er homoseksuel. Ja. I forbindelse med det her med vold mod kvinder og sådan noget, der er måske altså der er ikke en bevidst pointe i, at han er homoseksuel, udover at jeg har jo skrevet den her bog på baggrund af, at jeg selv har arbejdet for et gods, som havde en suge, netop Knuthenborg, Parker Safari. Og det sted inspirerede mig sådan set til at skrive den her bog. Og der er også en grevesøn, som kommer tilbage på et tidspunkt, altså i det virkelige liv, og overtager godset. Og han inspirerede mig så til den her person. Men man kan sige, i forhold til det der med patriarkens fald, og så der kommer en homoseksuel ind og overtager slægten, det selvfølgelig, kan man sige, det er i hvert fald et paradigmeskifte, der vil noget. Ikke? Og det er jo sådan set et billede på det, der sker i vores tid nu. Jeg vil så sige om hovedpersonen, ham Christian der, han er homoseksuel i den forstand, at han er hævet over den klassiske kønsopfattelse. For han opfatter egentlig heller ikke sig selv som homoseksuel. Det er bare en biting, han har kørende. Han er virkelig hævet over det her. Og han har et skarpt syn nok til, efter en del skamysler, og se klart og sige, nu skal der ryddes op her. Da jeg havde skrevet bogen, der var jeg ikke klar over umiddelbart, at Knuthenborg-slægten, de var medlemmer af Nazipartiet. Og så den er sådan set meget præcis i forhold til, hvad de rent faktisk også gør, sådan nogle mennesker. Der er også andre ikke adelige, der er nazister, skal jeg sige, men de har i hvert fald været der. Og det tror jeg, de har været ud fra en meget pragmatisk holdning af, om at det gav god business, og der var orden i sagerne, og togene kørte til tiden. Altså et rationale, som gjorde, at de støttede nazisternes sag. Og hele det der rationale, det var jo også det, der gjorde, at folk kunne gå på arbejde i en parcelleje, og så hjem til familien og opføre sig, som om de bare havde henne på kontoret af noget af det at the office. Og det rationale, det ser vi jo, det er jo ikke forsvundet, fordi at Hitler og nazismen blev stoppet i 1945. Det findes jo stadigvæk. Vi kan stadigvæk i vores samfund have et rationale om, at vi må føre nødvendighedens politik, og vi må gøre det, der er vigtigt og nødvendigt, fordi at ellers går det galt, whatsoever. Og bag det er sådan et rationale, der i virkeligheden som ligger i samfundets måde at tænke på, den måde vi strukturerer på, som i virkeligheden er det, der kan skabe ondskab. Og når vi går midt i det, så kan vi jo godt være blinde for det. Fordi alle vil gerne hurtigere på arbejde, og alle vil gerne være mere rationelle, og jeg vil sige, have mere succes, og det hele taget komme frem ad banen. Men det rationale, som jo indeholder en form for grådighed og begær, det fører til ondskab, hvis man ikke reflekterer over det. Lige så er man ikke bare så bliver man et rovdyr, men et tænkende rovdyr. Ondskaben er ikke nødvendigvis bare et sådan drivende følelsesladet, nu vil jeg være ondagtigt, som Kain og Abel-temaet jo handler om. Han er misundelig, og han skal væk. Ondskab kan også være den helt kolde rationale om, som greven har. Nu skal vi tjene nogle penge, og hvor tjener vi flest penge? Det gør vi ved at indgå kontrakter med den tyske Wehrmacht, og fordi de har ordentlige ting, at de har brug for nogle produkter, og så melder vi os ind i Nazipartiet, og så er vi med i den her mølle, fordi det giver penge på kistebunden. Og derfor er det jo også en kommentar til nutiden, hvor hvad skal man sige, profitbegær og kapitalisering af alting er omkring sig gribende, helt ind i vores allesammen små usle sjæle. Så ja, alle har et potentiale for at være onde, og det kan man sige, det er også et af temaerne i romanen, fordi alle har lyst til at slå greven ihjel. Og der er ikke nogen her, som ikke har været til et familieselskab, hvor historien ikke bliver fortalt om
naboen, der faldt i fiskedammen eller kørte galt på sin motorcykel og sådan noget. Og alle folk er jo fantastiske fortællere, og folk skal jo bare bruge 3 linjer af et anslag, så ser man det hele for sig. Og i dybest set er det jo fuldstændig det samme, man gør, når man skriver en roman. Man skriver bare, altså, man er bare i gang meget længere, ikke? Altså, der var ikke nogen, der ville sidde og høre på mig i 7 timer og fortælle til et middagsselskab. Så det er selvfølgelig en masse små dele, men selve momentet, hvor man anskueliggør, vi sad rundt om den her dam, og så kom onkel Hans gående med sin fiskestang, og så snublede han faldt i, og manden stod ud til alle sider. Det var rigtig sjovt, ikke? Men altså, sådan skriver man en roman, ikke? Den er bare meget, meget længere, men man skal, sådan ser jeg det i hvert fald, det handler om at skabe billederne. Og det bringer mig til et andet emne i øvrigt, ikke? Fordi når jeg skriver, så det vigtigste for mig er ikke sproget. Og det er jo noget mærkeligt noget at sige, når man forfatter film. Det er jo sprog, og det er jo fint. Men det vigtigste for mig er det faktisk, at folk, det er i hvert fald min ambition, jeg ved ikke, det lykkes, at folk ikke tænker på, hvordan bogen er skrevet, men tænker på, at det var en vild underholdende historie, eller en tankevækkende historie, eller en spændende historie. Så sproget ligesom bare forsvinder, det er et gardin, der bliver trukket væk, og så ryger man ind i historien. Så når jeg skriver, så prøver jeg mange gange at bare lige skrive de ord, jeg synes er nødvendige for at skabe fremdrift. Men det paradoksale er jo, at det gør du faktisk gennem sproget. Ja. Og det er den eneste måde, man kan gøre det på. Præcis, og det er jo netop et paradoks, ikke? Og jeg arbejder med noget, som jeg helst ikke kan blive bemærket. Der er mange anmeldere, der skriver, at det var let at læse, små korte kapitler. Og nogen synes, det er rigtig positivt, og nogen synes, det er ikke litteratur. Der er en, der skrev, det er ikke et psykologistudie, det er en underholdningsroman. Ja, den skal være underholdende, ikke? Og en anden skrev en fremragende personbeskrivelse, jeg levede mig ind med alle sammen, som om det var mine bedste venner. Og det er jo det, jeg godt kan lide, ikke? Så er det lykkedes i hvert fald med mig i den læser. Og sådan er det jo forskelligt. Men altså, jeg er nok meget sådan på den måde, jeg ved ikke om det er den anglo-amerikanske måde, hvor sproget er en transportør af noget mere end noget andet. Ikke? Og kompleksiteten ligger mere i valget af begivenheder, deres samspil, plotte og de filosofiske understrømninger og tanker, der må ligge nede under den her underholdende historie, som så kan læses i flere dage, naturligvis. For det gør jeg også meget ud af, at bogen skal være umiddelbart underholdende, og så må man godt fange forskellige andre niveauer, afhængig af hvad man selv bliver inspireret til. Det var lige en lille detur på sprog. Absolut interessant. Du er jo også selvudgivet. Det er jeg. Ja, og selvudgivet bogen. Og jeg har læst et eller andet sted, at du er forfatter, altså kunstner og formiddag. Og hvad? Ja. Kunstner og formiddag, og forretningsmand og eftermiddag. Og hvordan kan du forene de 2 ting? Jeg spiser frokost imellem. og så går det hele af sig selv. Så tager jeg den grådige kapitalistiske hat på og bliver ond. Altså, det er selvfølgelig også, man kan sige, det er jo et ekstra arbejde. Ikke? Man kan sige, jeg har et bidjob som forlægger. Ikke? Fordi at... Men som Per Kirkeby engang sagde, altså når han står og maler sine billeder, så tænker han ikke på, om de kan sælge. Når han så kommer ud af atelieret, så tænker han på, om han kan sælge dem. Og sådan er jeg også. Ikke? Altså, jeg kan kun skrive de bøger, jeg kan skrive. Jeg kan ikke lave om på det. Jeg kan ikke skrive noget, der sælger mere eller mindre godt. Jeg kan lave noget, jeg synes er godt. Når jeg så kommer ud, så kan jeg pakke det ind. Give det en forside, skrive en tekst og forsøge at pushe det alle mulige steder. Så det er ligesom at være lidt skizofren. Men du synes ikke, det er irriterende og blive trukket ud af den der den kunstneriske formidagsstil? Nej, fordi jeg kan ikke holde ud at sidde alligevel mere end 3 timer. Så altså, når klokken er 12, måske, så skal jeg have noget frokost. Og så skal jeg ud og hugge noget brænde og vaske noget gulv og gøre rent. Og så kommer børnene hjem fra skole og hvad det er. Og det passer mig meget godt. Så der er sådan helt sådan et schema, altså Thomas Mann, han skrev jo fra 9 til 12 hver dag. Ja, men det er Thomas Mann-modellen. Ja, og så så han middag, og så skrev han breve og læste om eftermiddagen. Ja. Og man kan jo nå rigtig meget på 3 timer. Ja, hvis man ved det, man har. Så. Ja, og så når man har forladt de der 3 timer højintensiv skrivning, så arbejder det jo videre alligevel. Så man er jo sådan set på hele tiden. Man har aldrig. Nej, men jeg prøvede en gang at skrive en roman 8 timer om dagen. Det var ulideligt. Det var ligesom at løbe maraton. Altså jeg synes, det var fysisk alt for opslidende. Og den blev ikke bedre af det. Den blev hurtigere færdig, men den blev ikke bedre. Tværtimod, så kan jeg godt lide
nogle gange skal man sådan få idéerne langsomt, og sådan lige gå og knæve lidt på det. Så det er ligesom, jeg har et koldt emne. 24 timer i køleskab. Ja, og så, okay, så kommer der lige en nuance der, som kan være vigtig. Så, og selvom jeg tager mig 4 måneder, og så har jeg allerede en roman til at bare bearbejde videre på, så langsomt går det heller ikke. Jeg vil nøde i hvert fald på 2 måneder, så tror jeg ikke, at jeg fik tænkt det igennem. Ja, det kommer nok, der skal nok noget taltidsforløb. Jeg tror, vi er ved at være der, men tak til den koldhed forfatter, Niels Jakob her, og jeg synes, I tager at læse bogen, den er fremragende, morsom og meget lidt læst i det sommerkrig. God tak.